walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where. I de dage skete det, at Jesus kom fra Nazaret i Galilea og blev døbt af Johannes i Jordan. Straks da han steg op af vandet, så han himlene flænges, og ånden dale ned over sig som en due. Og der lød en røst fra himlene. Du er min elskede søn, i dig har jeg fundet velbehag. Straks efter drev ånden ham ud i ørkenen, og i 40 dage var han i ørkenen og blev fristet af Satan. Han levede blandt de vilde dyr, og englene sørgede for ham. Jesus trak sig tilbage til søen sammen med sine disciple, og en stor mængde mennesker fra Galilea fulgte med. Og han sagde til sine disciple, at en båd skulle holdes klar til ham på grund af skaren, for at de ikke skulle mase ham. Han helbredte nemlig mange, så alle de, der var syge, kastede sig over ham for at røre ved ham. Og når de urene ånder så ham, faldt de ned for fødderne af ham og råbte, Du er Guds søn. Men han pålagde dem meget strengt, at de ikke måtte røbe ham. Herodes hørte om Jesus, for hans navn var blevet kendt, og folk sagde, det er Johannes Døber, der er stået op for de døde, og derfor virker disse kræfter i ham. Johannes Døberen blev taget til fange, og Herodias var ude efter ham og ville have ham slået ihjel. Johannes. Det var blevet aften, var båden midt ude på søen, og selv var han alene inde på land. Da han så, at de kæmpede med at komme frem, fordi de havde vinden imod, kom han ved den 4. nattevagt gående ud på søen til dem, og han ville gå forbi dem. Da de så ham på søen, troede de, at det var et spøgelse, og skreg op. For alle så ham og blev skrækslagne, men straks talte han til dem og sagde, Vær frimodig, det er mig. Frygt ikke. Så kom han op i båden til dem, og vinden lagde sig. Men de var helt ude af sig selv. De havde nemlig ikke fattet det med brødrene. Tværtimod var deres hjerte forhærdet. Judas, en af de 12 disciple, gik til ypperste præsterne for at forråde ham til dem. Da de hørte det, blev de glade og lovede ham penge for det. Så søgte han at finde en lejlighed til at forråde ham. Den første aften under de usyrede brøds fest, da man slagtede påskelammet, kom han og de 12. Og mens de sad til bords og spiste, sagde Jesus, En af jer vil forråde mig. En, der spiser sammen med mig. Det er vel ikke mig. Mens de spiste, tog han et brød, velsignede det og gav dem det. Tag dette. Det er mit legeme. Og han tog et bæger, takkede dem og gav dem det. Det er mit blod. Mens han talte, kom Judas, en af de 12, fuldt af en skare med sværd og knibler fra ypperste præsterne og de skriftkloge og de ældste. Han, som forrådte ham, havde aftalt et tegn med dem og sagt, det er ham, som jeg kysser. Grib ham og før ham væk under sikker bevogtning. Og han kom straks og gik hen til Jesus og sagde, Rabbi, og kyssede ham. Så tog Jesus til orde og sagde til dem, Dag efter dag har jeg været hos jer og undervist på tempelpladsen, og jeg glæder mig, når det sker, for skriftene skal opfyldes. Vi er ypperste præsterne. Har du noget at sige til det, der er blevet vidnet imod dig? Jeg er Kristus. Du er dødsdømt. Den 3. time, da de korsfæstede ham. Også indskriften med anklagen imod ham lød, jødernes konge. Ypperste præsterne og de skriftkloge hånede ham på samme måde og sagde til hinanden, andre har han frelst, sig selv kan han ikke frelse.
Kristus, Israels konge, lad ham nu stige ned fra korset, så vi kan se og tro. Også de, der var korsfæstet sammen med ham, hånede ham. De væltede en sten for indgangen til graven, men Maria Magdalene og Maria, Josefs mor, så, hvor han blev lagt.